For længe, længe siden, langt inde i en skov, boede der nogle små sjove væsener. De kaldte sig smølfer, og de var gode. Så var der Gargamel, den fæle troldmand. Han var ond. Jeg hader smølfer! Jeg skal nok fange jer. Jeg vil fange jer alle, om det så er det sidste, jeg gør. Jeg skal fange jer. Jeg finder jeres by en dag, og så vil I fortryde. Skoven ligger der endnu. Og hvis du lytter godt efter, kan du måske stadigvæk høre Gargamels stemme. Og hvis du er heldig, kan du måske også få et glimt af smølferne. Noget stærk smølf. Intet, gammel smølf. Gammel smølf, tørken har udtaget alting. Der er slet ingenting spiseligt i hele skoven. Tja, pyntesmølf og klumpesmølf leder stadig. Måske er heldet med dem. Håber jeg. Pyntesmølf, hvis vi ikke snart finder noget mad, vil alle smølferne sulte. Der er der en god ting ved at sulte. Det fremhæver mine flotte kindben. Og dine ribben. Du har ret. Klumpesmølf, hvad skal vi dog gøre? Vi må vel bare blive ved med at lede efter noget spiseligt. hun vil have, at vi skal have den. Tak, men det kan vi ikke tage imod. Nej. Du har jo dine unger at tænke på. Okay, hvis du insisterer. Tak, fru Eon. Endelig mad. Spisetid. Vent. Hvad så med de andre smølfer? Vi må hellere dele med dem. Kom så. Klumpesmølf. Hvad med, at vi to spiser vores andel nu? Slap af, pyntesmølf. Landsbyen ligger kun et stenkast herfra. Bare rolig. Jeg har den. Han forsvandt. Klumpesmølf, er du okay? Ja. Men vores æren rullede derned. Så må vi ned og hente det. Hold op med at klage dig, Asrael. Vi har ikke mere mad, så vi må nøjes med den her slimsuppe i stedet. Det er et kræsende krapyl. Der er ikke noget galt med den suppe. Vel? Måske er den en lille smule for slimet. Vi fortabte os alle. Fortabte. Det var den sidste bid mad i hele skoven. Vent nu lidt. Der er stadig mad i skoven. Ja. Små blå godbider kaldet smølfer. Og i deres svækkede, sultne tilstand burde de være lette at fange. Pyntesmølf, se! Du milde smølf, mad! Et kæmpe bjerg af mad! Mander, vi må straks fortælle det til gammel smølf! Yahoo! Gammel smølf! Vi har fundet mad! Masser af mad! En hel grotte fyldt med mad! Helt frosent! Yeah! Okay, smølfer! Hent jeres gravegrej og nogle kurve! Yeah! Det her minder mig om noget. Hvis bare jeg kunne huske hvad. Ta-da!
små smølfer. Onkel Gargamel har en lækker overraskelse til jer. Kom frem, kom frem, hvor I er. Finder jeg dem ikke snart, bliver jeg for sulten til at lede videre. Au! Aha! Jeg ved, I har flere nødder deroppe. Og jeg er sulten! Se! Se lige alle de nødder, Asriel! Vi kan riste dem til frokost! De elendige æren skal ikke have det bedre end os, nej! Måske skulle vi holde os til smølfejagt, Asriel. Det er mindre farligt for vores helbred. Ja, der er det så. Mad i lange baner. Godt gjort, smølfer. Det er i sandhed et fund. Kom så, i gang med graveriet. Ja, lad mig komme til. Ja, hun er sulten. Jeg ville bare ønske, jeg vidste, hvorfor det her virker så bekendt. Mand, jeg glæder mig til at sætte tænder i det store æble. Eller i den her appelsin. Eller de her smølfebær. Eller den her bjørneklo. Bjørneklo? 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 Ja, en eller anden klo. Se. Der er nogen derinde. Nu husker jeg det. Hvad? Der er en gammel smølfelegende om en trold, der for længe siden stjal alt smølfernes mad. På grund af hans egoisme blev trolden frosset inde i sin hule, før han fik spist et eneste bær. Alting vil forblive indefrosset, indtil solen en dag skinner på den fortryllede diamant og bryder trolddommen. Men solen vil da aldrig gå nu herned. Og vi vil aldrig få mad. Vent lidt. Måske er det muligt. Gammel smølf, hvad hvis vi... Nu skal du bare høre. Byggesmølf, du er geni! Okay, Pyntesmølf, kom med dit spejl! Sådan! Jeg forstår det ikke, Asriel. Vi har ikke set skyggen af de rådne små smølfer. De er som sunket i jorden, eller... Aha! Hvad har vi her? Et spejl i smølfestørrelse. Ja, jeg kan også lugte dem, Asriel. Og denne gang er de fanget. Lidt længere til højre, smølfine. Lidt højere. Længere til venstre, smølfine. Og så til højre. Og lidt højere. Sådan. Det virker! Det virker! I aften skal vi spise som smølfer! Yeah! Mad? Et helt bjerg af mad? Og den allerstørste juvel, jeg nogensinde har set! Mand! Nammen, nammen! Jeg vil vente! Jeg hader at vente! Okay, smølfer, så er det nok! Kom så! Men gammel smølf, vi er jo først lige begyndt! Hey, smølf! Ja, gammel smølf! Haha! Gargamel! Luk os ud herfra, Gargamel! Ellers vil du få dig en fæl overraskelse! Du skal ikke true mig, din lille orm! Nu bestemmer jeg! Alt det her tilhører mig, og kun mig! Først vil jeg nyde min nye juvel, og så vil jeg fråse i al min nye mad! Dig, Mykker. Og jeg vil gemme jeres smølfer til dessert. Min mad! Jeg advarede dig, Gargamel. Her har de deres mad igen, herr Trold. Det var kun for sjov. Ikke morsomt. Nej, slet ikke sjovt. De har ret, fuldstændig ret. Men det var alt sammen deres idé. De sneg sig herned og stjal det hele. Så hvis jeg var dem, så ville jeg lige give dem en lærestreg. Farvel. Hurtigt. Stik af. Umuligt.
Smølf! Han blokerer udgangen! Nu skal I få... Stop, Trold! Hæ? Du ved, hvad der skete sidste gang, du var egoistisk? Ja... Du vil vel ikke have det til at ske igen, hvad? Nej... Hør engang, jeg deler mad, okay? Okay! Kom så, Smølfer! Vent! Tag diamanten med. Den gør mig bange. Ikke skyggen af Gargamel, men det betyder ikke, at han ikke er her. Så vær forsigtig, mine små smølfer. Jeg hader hule træstammer. Du går ud! Så elendige smølfer. Nu har jeg ikke alene al jeres mad, men også jer, de små blå krybber. Gargamel, du begår en stor fejltagelse. Den diamant tolererer ikke egoisme. Jeg er ikke helt dum, gammel smølf. Du vil bare beholde den selv, men nu er den min, og det er I også. Hvad er du det? Hvad sker der? Din grådighed bliver din undergang. Jeg fryser. Lad os smølfe væk herfra. Abanen! Gammel smølf. Hjælp. Brød trolddommen. Det er umuligt. Men vær ikke bange, Gargamel. Når solen stråler og rammer diamanten, vil alting blive normalt igen. Det ser ud til regn. Regn? Regn. Regn. Tørken er over. Hurra! Gammel smølf. Det kan da tage dage, før solen kommer frem igen. Ja, er det ikke bare smølf?